Du gik i skole med Britta Nørgaard. Hvad var det, der var så interessant ved hende? Og ja, Britta, ja. Hende kan jeg godt huske. Hun var noget for sig. Hendes nødder var så... Og for satan, mand! Ja, Britta! Jeg kan godt love dig, mand. Det æder med, mand. Ej, altså, jeg sad ved siden af hende i klassen, ikke? Så en dag var jeg lige ved at røre mig i fat. Altså, seriøst, hendes kasser var kæmpe store, altså. Seriøst, hun behøvede ikke nogen hovedpud. Antis. Britta. Jeg behøver at sige mere. Britta, hvor jeg... Jeg drømmer stadig om en store, runde, hårdt... Ej, Britta, mand. Ej, Britta. Hun var lige så lækker som nyopplukket tuborg, mand. Det er rigtigt. Connie skulle altid være den lækreste, ikke? Og vi snakker om Britta for helvede. Det sagde jeg sgu da. Det var blandt tingene sammen, ikke? Ej, Britta, hun sagde mig aldrig rigtig noget. Det var Peter. Og så en lille smækkermås. Ej, sid på den her. Men bortset fra Brittas tilsyneladende store bryster, hvad var ellers interessant ved hende? Nej, jeg ved sgu ikke. Hvad snakker du om? Altså, en søster var også meget lækker. Er det, du fisker efter?